Ej, jeg har ikke flere skud. Ej, det er bare så løgn, han bliver taget et andet. Hvordan har du fået Skulltrop? Det her skin, jeg har nu, eller hvad? Det skin, jeg har nu, det har man fået med Twitch Prime. Det kunne man få det. Oh my god, hvor er det dumt, men jeg skal derover, man. Jeg glemte, jeg skulle klare den der quest der. Fuck, man. Ved du hvad, fuck det, vi tager bare til, at tage os den her rundt. Og nu kommer jeg også late dernede, det er altså ikke godt det her. Det er ikke godt, guys. Det er ikke en god rundt. Hvorfor er der ikke nogen, der lander hernede? What the fuck? Så gør jeg det bare. Lul, man, så han var den helt dyre. Scheisse, man. Godt, jeg ramte ham lige smasken. Nej, skelet, men... Nå, det køber man bare til, når der var Halloween, du man købte der. Du havde lige en anden en også. Jeg tror, ham der var, han vandt fighten, og så døde han lige efter til en assault herovre. Det tager helt fejl. Jeg venter lige på, at han løber over og loot. Oh my god. Vi går og loot, eller hvad? Jegner. Men skeletskinnen, det fik man til Halloween, bro. Til Halloween kan du få det. Den seje minivers er dyrt.
Nu bruger du ikke skelet, men det er ikke sjældent. Det er ikke sjældent, det er jo, der var rigtig mange, der købte det til Halloween, så den er ikke sjældent. Jeg tror bare ikke, folk de bruger den så meget. Men jeg kan da godt bruge den. Den er bare ikke sjældent. Det er den altså ikke. Det kan ikke passe, der ikke er andre i byen. Ej, jeg har ikke flere skud. Ej, det er bare så løgn, han bliver taget et andet. Altså, det er så typisk. Lige en eller anden dyr, der lige skyder et skud. Ej, en jegner. Så er der sådan en tabo der ikke kan finde ud af spillet, der tager killet, altså. Nej! Hvor er du henne? Du er derovre. Swiss. Jeg kommer efter ham derovre. Jeg havde folk, der skyder efter mig i ryggen. De skal bare dø. Hvor er du henne? Hvor er han henne ham der? Var det ikke lige her omkring han var? Jeg skal ikke mere, man. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Han er dernede. Hvorfor kunne jeg ikke se ham hoppe dernede? Lol, så stikker han bare i. Jeg kan godt have en steppet, så jeg kunne høre ham. Jeg skal langt næste gang. Nu er det ikke et hit. Jeg har ikke tid til det her pis.
Shifu vs. Dude. Det er lidt dilemma, det her. Jeg kommer sikkert til at stå ind nogen, det er det værste ved det. Nu skyder jeg lige herovre. Jeg har bare ikke tid til at fight nu, det er lidt noget lort. Hvis jeg skal overleve og komme ind i zonen med fuld liv og det hele, så skal jeg seriøst bare kunne løbe hele vejen næsten. Okay, der er faktisk ikke så langt igen, no mind. Jeg skal bare ikke blive ramt af noget. Så sind derover. Kom. Satans. Er den reloader nu? Reload nu, man. Lorte gang søst. Lidt når man tror den er reloader, så er den bare ikke reloader alligevel. Det kan søst til mig. Hey, hvad så? Hun kommer så med den chatten. Hvad så? Tag en pasta af! Brr, brr! Du får lige Solo Bro. Kan vi få en Solo Bro i chatten, guys? Så boy! Fuck, min sound er helt smadret, man. Jeg har ingen sounds, man. De er helt smadret, man. Hey. Hvor er min sound? Hey. Ja. Tak skal du have. Tag en pasta. Tak for sub, man. 17 måneder, det er crazy. Jeg tror ikke, der er nogen heroppe. Tror I det? Au. Det var ikke worth it. Vi har ikke så meget at bygge med, det er lidt noget lort. Jeg er stadigvæk op for redigering af videos, og det var. Det kan godt være, der var en lille hater derinde. Nej, vi har en hater derovre, guys. Vi har en hater derovre. Hvad skal du i? Er vi klar, eller hvad? Jeg kan få dig, mand. Hvor er det, der begyndte at sk... Spiller alligevel. Ja, runden der, det var fordi de ikke tager det på. Der var ikke så mange, der spiller med det, det er derfor. Men der er mange, der har det. Du ser heller ikke Ninja og Sommer, der som nogle spiller med dem. Det var fordi de ikke tager det på. Det var fordi de spiller med alle mulige andre skins. Autosniper. Okay, vi har en dør op. Hey. Så let me go.
Hvor mange wins jeg har, det ved jeg sgu ikke, bro. 200 eller andet. Jeg går ikke sådan op i, hvor mange jeg har. Det betyder ikke det store forskel. Synes jeg ikke. Så hvis du har 20 wins, eller du har 500 wins, så kan der godt være lidt forskel. Men altså... Ja. Det var sådan generelt, så har det ikke den store forskel i mine øjne. Jeg tror bare, det er fordi, at jeg føler lidt, at selvom du har 100 views, eller undskyld, ikke views, 100 wins, så kan du sagtens flække en, der... Selvom du har 100 wins, kan du sagtens flække en, der har 5, altså 800 wins, altså. Det kan du sagtens. Jeg har ikke tid til at tage den der. Hvis jeg skal tage den, der er tre tilbage, så skal jeg tage den i stedet for den her. Og så blæst hjem. Det bedste det vil være at blive op i basen, guys. Men jeg er sådan en, der bare skal ud og fight. Så jeg gør... altså det er ikke så klogt det jeg gør. Det er ikke lige så klogt som hvis jeg blev i basen, men... Jeg vil bare gerne ud og fight. Så... Sådan er jeg. Det gik det der, hvor man bare står stille. Jeg tror ikke, der er nogen derovre. Der kan måske være nogen, der kravler op i min base, det ved man aldrig. Det er der tit nogen, der gør, så kravler de op i andres baser. Så reloader han midt i det hele lul. Lul. Certain kills. Så 17 kill game win, er vi enige, guys. Hashtag nemt for Soda.